hvis hun har reddet konkurrencer og sådan noget. Ja, og har også reddet de unge. Ja, så. Ja. Og nogen, der sprætter. Ja, meget. Jeg synes kun, det er lidt spændende, at der er lidt... Ja, det skal der da. Altså, fordi det vil hun vil heller ikke have en død dovenbider. Altså, det kan hun ikke have. Men de passer da også meget godt sammen. Ja. Har du haft en handelstjekket, da du købte den? Nej. Nej, Der var taget røntgenbilleder af den. Jeg købte den der i marts. Ja, nå ja, det var det, du sagde. Slut april, der var nemlig en fra Sverige, og var meget interesseret i den. Ja. Så hun fik taget røntgenbilleder af benene, og så var det sådan, fandt den der mus. Ja. Og jeg gad ikke at diskutere. Nej. Den havde lige været igennem handel for mig selv. Men det er fuldstændig lige meget. Så det var bare... Ja, men hvis du har, eller hvis den også har været i handelstjek, der fået bøjet de benene. Man tænker jo også, at den ser meget sund og rask ud. Altså, så ikke lidt træls på benene. Ja. Og det er en inderkant avler, det var fra Iris. Ja, jamen det var de derinde, hun kendte lidt deroppe fra, hvis en hængst, eller hvad det var, noget til det deroppe. Og så tænker man jo, så sælger de ikke sådan noget. Nej. Det kan de også få meget ud af sammen, de to, hva'? Ja. Hvor høj er den? Hun var klar til anden nu. Faktisk. Med den hun havde. Og på det eller til. Har det for faktisk. Ja, det var ærgerligt med grejeren. Ja. Det kan de få meget af. Nej, de passer godt sammen. Det kan også se en anden på den også. Det er helt mærkeligt, og jeg synes jo bare, hun er gudesmuk. Ja, hun er så... Det er virkelig, vi har været ude og kigge på nogle stykker, men det er altså det bedste, vi har set. Nå, okay. Det er det. Det passer godt til. Det er jeg glad for. Ja. Det er jo også. Jeg tror ikke, jeg